haft et par kampe. Jeg synes, han gør det fornuftigt. William Knudsen og Bisballe, de må gerne rykke lidt frem, når de er så langt oppe. Knudsen skal stå helt nede. Hurtigt over, hurtigt over, hurtigt over! Kom hurtigt over, væk! Kom over igen! Godt ting. Lad os i orden. Kom, Knudsen og Bisballe. Knudsen og Bisballe, lidt op. Når de er helt deroppe, så behøver vi ikke at stå så langt tilbage. Kom over. I orden. Ja, kom Bertel! Der skal du være der, Bertel. Godt set over. William, bare lige 3 meter. Bare de spiser 3 meter af gangen fremad, i stedet for at vi står så langt tilbage. Man kan se en udvikling på fodbold, som er skæren. Det kører. Så det bare lige det der med, hvornår øver vi os med? Den var der ikke. Kom igen. Det er i orden. Ja, men det er i orden. Jytte! Kom på faldet! Det er rigtigt, Morten. Dejligt straf. Kør! Norden! Der er 2 der. I orden, gutter! Ja, perfekt. Det er godt presset, gutter. Vi fortsætter. Dejligt lagt ind, Bertel. Godt snakket, Mads. Er det i orden? Det er godt presset deroppe. Rigtig godt. William, og tag et par meter frem, sådan så du ligger de der 10 meter bag Hovborg. Så hvis den kommer, så kan du faktisk tage løbet herude. Knudsen. Bare lidt ind. Ja, lige der. Rigtigt.
Kom ball. Rigtigt. Godt, Morten. Det er godt, Morten. Morten. Klar, Morten. Morten. Er du klar? Kom så, gutter, vi fortsætter. Det var nummer 2 nu. Aalborg, kanon det der. De ligger det rigtige sted. Vi skal køre med på turen. Vi skal slet ikke følge med. William. Hopper. Kom nu, drenge, se den her! William! William, lommen! Søs! Venstre, klap lommen! Fremad, det er rigtig god lyd derinde. God aflevering, Bisballe! Foran. Rigtigt. Fastholder. Rigtig Mads. Bertel. Den er helt rigtig. Vær opmærksom på lige at komme på den rigtige side. Ikke? Er du okay? Jeg håber med lort der. Kom op! Knudsen! Kom på! William, spil klogt heroppe i stedet for, fordi Aalborg ligger her. Godt presset! Godt kommet! Knudsen! Det er rigtig Bisballe. Mads! Lidt op. Knudsen skal nok have der. Bisballe, vær opmærksom på det derude. Det der dumme frispark, de vil have. Det er der, de sejler. De har skruet til. Og de går også. Vi skal væk!
Han er der. Det er i orden. Kom igen, Emil. Ja, det er i orden. Han er jo tilknyttet. Hvad hedder det herude? Godt spillet! Ah, det er sødt! Ellers godt spillet i lommen der, gutter. Det går der jo. Tag over! Kom med over, Jule, kom med over! William! Husk lige det der med at være klar til at spille det hurtige spil. Og Håber, du kan også gøre det nemmere ved lige at trække lidt længere ned, fordi det er en meget svær vinkel, hvis han skal ramme dig. Ej, godt, William! Hjemmerne! Bertel, du skal arbejde dig op første gang i omstillingen, så skal du altså være der. Det er godt presset over igen. Ja, det er vores. Godt, Mathias. Godt, William. Kigge på den, Morten! Morten! Ikke? Så kigge. Godt spil fra. Den til dig, Bertelsen. Så han der. Godt, Morten. Kalle Håbo. Morten!
Han kan ikke være offside, for han ikke har indflydelse på spillet. Kom på, ryggen! Ej, kom nu, Emil! Kom ind, med over, med over, med over! Kom, Godt, William. Yes. Godt, Morten. Baglinje, baglinje. Nej. Hopper ind og brækker. Kom, kom nu! Det er i orden, Mathias. William, godt spillet. Ellers så tager baglinjen næste gang. Nej, der er ikke noget. Bruger han i hvert fald ikke andre end os. Ja, det gør han. T! Gå ind og fight på den ordentlige måde! Så her! Gør det, Emil. Kom, stand til dig, Bert. Kom. Det kom. Så kører vi, så kører vi! Direkte der, Håber. Hold nu farten. Så skal han være. Kom nu, hjælp! Håber! Godt, Håber! Glimrende, Håber. Det er rigtig godt, Håber. Det skal nok komme. Vi har helt til sommerferien. Og så siger vi, så kan det godt være,
spiller afslutning, men vi kommer til det. Fordi det andet, det kan de fine positioner, og har der på. Helt de godt med det. Godt, Bertel. Det er også godt afslutning på det. Modsat. Nu. Igen. Kom Emil! Godt, Bis. Det er nemlig vores. Rigtigt. Bertel, Håber, husk at lukke op. Du kommer lige til at ligge lidt for langt op. Så det er svært at se dig og spille. Kom igen, T! Du ser, du er venstreben, ikke? Jeg kan ikke lide. Kommer ind begge to i pausen. Måske lidt før, men i hvert fald i pausen. William sørger for hele tiden i op, ikke? Ja, det er vigtigt med det verbale. Kommunikation, så har vi 25%. Vi fører 1-0, så bliver vi ved her. Det er rigtigt, Morten. Lad dem bare vende. Rigtig godt, gutter. Kom så bag. Prøv nu. I orden, Emil. Godt, Mads. Godt temperatur, Mathias. Det er godt for. Kom. Stærk, Jonas! Kom nu, gutter. Vi var på anden bold. Kom, Peter! Ja, der er min! Jordan! Nej! Retur! Vende! Godt. Godt presset, Bertel. Godt, Mads!
Nu. Spil op. Yep, rigtigt! Det er godt, det der, William. På ham. Det er godt, William. Ja, Knudsen, kigge! Kom så, Bertel. Kom så, du er hurtigst. Du er hurtigst. Hovborg, så må du ned på sekteren! Ja, nå, okay, der kom Mathias. Undskyld. Kom. Rigtig. Godt, William. Tro på det, Bertel. Undskyld, jeg siger det, men det var fandme et flot mål. Det var et flot mål, ja. Det kan vi ikke klandre dem. Det havde jeg også sagt, hvis I havde scoret. Ja, det er rigtigt. Kom, vi fortsætter igen. Få lukket af derinde, Morten. Morten, luk af. Det er dig, han kommer forbi i lommen. Ja, lidt før. Ikke? Morten, du er nødt til at tage ansvar derinde. Modsat William! Snakke! Kom Mathias! Jeg står og kigger, den går over. Ja, Peter, her! Kom på! Kom an, kom godt, Knudsen. Kom Mathias! Vi fylder lidt saft op. Den er væk.
Mathias. Bis. Godt, Mads. Godt lukket, den dommer. Rigtig godt. Lad dem bare få dem der, men husk at være opmærksom på at holde på den. Ja, det er fint, at du er presset, men det er farligt. Godt. Ja, godt Emil. Ja, det er jo. Kom, Håborn, jeg også skal have. Skal vi bytte på Hold linjen! Kom. Håborn! Mads! Ærgerligt, sådan er det. Ja, vi kører videre! Ikke nogen ændringer, gutter. Det er os, der har siddet på spillet. Så vi fortsætter derinde. Godt, William. Det er 6 minutter. Din mand i undertal. Kom på, Bue! Hey! Vi er! Morten! Kom på! Prøv at se. Prøv at se, gør det klar. Godt, Bisballe. Skal vi skifte nu, eller hvad? Han laver alt for mange lige nu. Dommer! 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 Skifter lige. Ja, det bliver, når der er straffespil. Godt, William. Kom på! Morten, kom en gang. Ild på 8'eren. Det er defensivt. Bare ind og se den der duel. Kom løb, Vikas! William. Peter midt på! Rykke! Kom på! Kom an, Kom på, Ine! Ideen er god, Håborg. Lidt mere power på.
huske, at vi snakkede om i torsdags. Knudsen, han var gerne så han slog så meget gerne få et gult kort. Det var vandet med utroligt. Og jeg har ikke nævnt noget for ham overhovedet med gult kort. Nej. Det er da ikke lov til at bruge det. Jeg så det faktisk ikke. Jeg havde travlt med Jeg tror, han har hånden på. Jeg tror altså, han er. Men der blev sparket ind på ham. Han er lige kommet ind, der stiger. Kom så, gutter! Ja. Så fortsætter vi lige, drenge! Nu er det os, der har 5 minutter. Om et øjeblik. Kom, Mads! Mathias, kom! Ja, Mathias! Kom igen, Bertelsen! Mathias, der må du gerne sige tage ansvar og så sige, du har. Fordi hvis han lader den ligge, så er der ikke offside. Godt, Mathias. Spiller og stadig. Kom på den! Kom igen! På den! Kom ind, presse! Mathias, vil du over i den anden side og prøve at lægge? Okay. Men ellers snak med Råborg, så I får byttet nogle gange. Det kan blive lidt forvirring. Der er han altså for. Det er dukket. Han er foran. Når vi siger, at vi arbejder med forskning, så arbejder vi her. Men du skal ringe nu. Godt, Mathias, du kommer med. Ja. Ellers i orden, Bertel. Kom så, Mathias, gå hurtigt! Den når vi! Altid. Dommer, må han komme ind? Tæt på. Mathias, falde lidt. Du har lavet. Gå se, så.
Fri hætter, fri. Stærk, Bue! Kom igen! Stærk! Fremad, kom. Kom nu, Bertel! Kom nu! Ja, kom igen. Kom nu! Ej! Det var en røvred. På ham! På ham! Dommer! Jeg skifter også lige, dommer. Vent. Emil! Ja, roligt. Vi skal have nok. Det er bare, vi skal ikke have en fin kort. Godt Emil. Godt, Bue! Yes, det er rigtigt nok. Tyng. Kom. Kom til. Kom på, Bue! Ned. Godt, Ting! Lemmerne! Hej! Ja, godt bisballe! Bertel! Prøv at høre. Du styrer det totalt op. Ikke? Bare fokus på bolden. Du kan nå den hele tiden. Ikke? Nu har en til en. Mathias! Kom på! Kom på! Fortsæt! Kom, Mathias! Kom Kom nu, Bertel! Tro på det! Bare fordi Mads han råber offside, så lad være med at stole på det! Det er rigtigt, Mathias. Bertel! Fordi deres Mads han råber offside, kør videre! Det er dommeren, der fløjter. De råber den jo for at skabe forvirringen. Kom på! Kom, drenge! Mark! Kom så, Bis. Kom, Bis, han er! Kom, Bis! Godt, H.C. Kom! Næste! Ja, kom! Rigtig! Kommer! Søg den! Skyd bolden!
så. Kom på! Rykke! Kom på! Godt arbejde, Bue. Tempo derude, Bue. Vigtigt, I så taklen, HC. Vi vil gerne skifte samtidig. Ja. Andre, kom i gang. Nico! Op på 10'eren. Lukas! Ind med jer. Kom så, gutter! Kom på den! Vælge! Hold bold, Tobias! Kom på! Er der nogen, der siger noget, så har du tid. Vælge! Kom igen, vende, William! Kom nu, gutter. Vigtigt, får lukket op. Ikke bare løbehopper. Godt, Mads. Kom nu, Mads! Den er næsten helt op. Spis. Tilbud. Ikke næste. Bertel! Brug kræfterne i benene. Rigtig. Det er din ball. Kom på den. Bertel!
din, så det er din, så skal du presse. Jamen, forringer det der. Klar, gutter! 9. Kom på! 9. Igen! Knudsen! Det er det der med de blå mærker. Kom nu! Så kom Peter. Så kom Peter. Kom her, Peter. Bevægelse igen, gutter! Kom på, Peter. Bertelsen. Bertelsen. Yes, kom med, Håber. Kom med, Håber, hvis du kan. Før Emil, det er før. Efter den her, næste gang den er ude. Afvis det, gutter! Kom fra! Over på den 10! Over på den 10! Lille væk, lille væk! Væk! I orden, Hylde. Kom nu, H.C. Hold fart! Godt, H.C. Ikke nøj da. Kom nu! Godt vis! Væk! Kommer! Kom, Håber! H.C. Ud på kant. William! Lyd på derinde! Der har været 8 minutter lige nu, hvor det har været Ikast, der har siddet på det. Nu skal vi lige i gang igen. Kom, fokus, Steiner! Få skruet, du kommer ikke ind med alligevel. Så får du skruet. Kom, Emil, kom! Det går lige i den.
Kom H.C. Tilby dig H.C. Godt. Ja, den er også Lund. Hjælp nu, Bertel! Ind foran H.C. Det er i orden, H.C. Kom igen H.C. Kom. Nu! Ja, Frederik, det er sgu ikke mig, der skal råbe, at du skal gå ind. Du ved det jo godt selv. Pres på det næste mål! Brug videre sådan der. De skal ikke hælde over. Du tager det igennem i stedet for. Jeg er klar. Og jeg er tilbage. Kom ud, Vikas! Kom på dem! Kom ind, Kom! Kom nu! Yes, frispille! Når man råber til de andre, de skal være klar, så skal man sgu også selv være klar. Så siger han til de andre, at de ikke er klar. Frispille! Kom nu! Op, Mathias! Det skal søges. Kom på! Knudsen. Kom til! Kom nu! Godt, William! Han er gul! Det er anden gang, han gør det der. Vi holder linjen herude, gutter. Vi holder linjen! Kom nu! Kom igen, Lars! Det er i orden, Knudsen! Åh, William! Kom, Mathias, kom! Peter, kom, Peter! Peter, kom! Mads er med igen, Mads. Godt. Hey! H.C. husk at give videre! Godt. Vigtigt med lyden. Så udfordrer vi! Mathias, kom! Kom med, Emil, hvis du kan! Godt, Mathias! Jeg skal han bare lade være med at lige prikke den, så han får. Jeg tror, han prøver at prikke den, fordi han vil ramme en gul. Nå, men hvis nu han bare lader være med at gøre det, så han vil trække lige ind i bolden. Og så er det nok af hjørnet. Ja, måske. Det er rigtigt, Bisballe. Bisballe, 10 minutter. Ja. Fuld fokus dernede. Ja. God lyd nu fremad. Forsøg. Træk ham. Kom på, Røgge! Hæng på, Hylde! Bryder! Godt, Hylde! Nu er vi. Lund op. Kom, H.C. Godt, Hylde! Kom, Bertel! Kom, på den! Kom!
Godt, Bis. Godt, Bis! Vi har lidt momentum nu. Rigtig, Niklas. Det er i orden. Det er i orden. Godt, Mathias! Nu! Ja! Nej! Jeg tror faktisk, den er der. Ja, når han lige er ind i Han når lige at vente for længe. Nej, men han er så virkelig også dømt nogen, som der ikke var offside. Ja, det er enig. Men Så kan han også lige så godt dømme den der onside. Jeg tror, det er... Den vil jeg ikke godkende. Kom igen! Det er godt stukket ellers, Mathias. Bertel, vigtigt, du kigger op. Bertel, du hopper igen. Du skal ikke hoppe efter den. Søg bolden. Kom. Kom på! Kom Det er bare sådan en nanometer. Så er du forbi. Kom, kom! Rigtig! Det er godt, Bertel! Du var fri i derinde, Søren. Glemmerne. Kampe. Der var lige 200 meter. Håber lige, det var det, han Godt arbejde, Bertel! Kom nu, Få pusten, Bertel! Kom, kom! Rigtig! Kom, Bertelsen! Ej, sødt. Rigtig godt. Godt, Bertel! Fortsætte! Ude! Altså, Bertelsen, helt skidt. Hvad så, Bertel? Når du løber, hvordan er det? Der kom lidt, Mads. Ja. Godt. Det er svært. Der er 7 minutter tilbage. Så er det sindssygt godt lige nu. Det er lidt modgang, og det er også de der tricks, at man gør for lige at få slået pusten væk fra dig. Vi kan også skifte nu. Du kan også vinde til dig. Det er godt, at du går nogen, smagen er ikke noget, men jeg vil gerne skifte. Er du klar? Godt, Bertelsen. Godt. Glimrende, Mads. Bertelsen! Ind foran ham. Ja. Nikolaj, godt kørt! Nu fik du vist det, ikke? Horse, fælde! Rigtig flot. Fælde, Horse, det Få pusten igen, Bertel. Stille og roligt. Kom, begynd at gå imod. Kom, løb med. Frem nu, frem. Lidt tror han nu at stikke ham lidt. Rolig! Og det er godt. Går vi ryggen? Det er Mathias. Lige dybere. Kom igen. Ideen er god. Fordi hvis nu målmanden skulle se at trække den tilbage, så er han i hvert fald nået. Eller er det 20 cm, så er han nemlig den her. Og så med venstre. Hvad? Jeg kan ikke se et skid her.
Morten holder klar. Du kan Alene til! Kom så, Bal. Positionen! Ja! Hør nu, Bal! Det er direkte. Nej, synd, Bal. Og det er god, Bertel. Det er der mummen skulle være. Nej, men fordel, ja, så er det. Spørgsmålet er, hvor meget der er i det, men dommeren lader den køre. Ikke? Hey, Bertel! Så trykker du ham lige igen. Ja, det er godt, Bal. Det er fantastisk arbejde. Nej. 4 minutter, Bal. 5 minutter, ikke? Bare stå 30 sekunder, hvis du skal det. Kom lige for helvede! Få luften, Bal. Så er der lige klar til en tur mere. Godt, Avo! Tak! Hvem er det? Jeg ved sgu ikke. Det er Mads. Godt, Bal. Ja? Bertelsen. Kom nu. Du kan nemt. Ja. I hovedet gode. Ej, min drikker. Den er genlig. Det kan jeg love dig for, bare sådan noget kaffe. Bare ind og så løb frem der. Ja, godt. Langt på det. Nej, jeg skal lige have. Sidste 3 minutter, kom nu! Mathias! Knudsen! Du sparker! Frederik, vi skal have dit hoved med op. Say du Jylland. Ja, vi skal lige... Jeg må sgu ikke ind med ham, da jeg står overfor. Bertel! Aggressiv! Nej, det var offside. Hvad var det? Mega. Ej, den kan man ikke brænde, den der. Det kan man ikke. Det ville have passet fint. Det vil have været fortjent i hvert fald. Ja. Kom igen, fremad! Vi kører på! Fortsætte til. Vi kan nemt. Hvor lang tid er der igen? Så er godt nok, du skal med hovedet, men du får godt bruge foden op der. Se, fortsætte nu. Kom igen. Kom med. De må ikke slå bolden. Kom med. Høp. Stop, Niklas. Kom, Mads. Foran ham, Mads. Rigtigt. Der er ikke noget, Peter. Det er sgu da sandt, der går i den. Jeg tager bilen på den. Vi er oppe. Kom ned. Jeg tager bilen. Ja, det er rigtigt. Men du har ret. Han tog på ingen måde benene på ham. Der var ren kropstaklinger. Kom Emil! Det er godt, H.C. Ordentlig tackling. Rigtig. Kom, Bal. Foran ham,
afvise. Ah, Vi siger tak for kampen.